Godt. Nå. Men sådan modelmæssigt er også en pony, jeg bedre kan lide. Den er jo super sej, altså. Ja. Jeg ville ønske, at jeg havde haft sådan en pony her. Godt, Antonia. Så... Ja, det er fint. Godt. Så husk det igen, højre tøjle. Ikke? Jeg ved godt, at det er jo den side, hvor hans indvendige side rent faktisk er længere end den udvendige. Ikke? Så det er meget, meget vigtigt, at du husker den højre tøjle, så vi kan få reddet ham lidt derud. Godt. Og slap af venstre igen. Slap af venstre. Godt. Super. Godt, fint. Og så lidt mere konstant støtte på begge tøjler, ganske blødt. Ja, hov. Man er ved at springe på den. Prøv at lade et tanksement rundt og over på den anden volde. Ja, han er meget dygtig. Godt. Nej, det var godt. Dygtig. Fint. Og så prøv at se, om du kan lave nogle overgange her også. Bare ganske let på hånden. Bare snak til ham. Godt. Og så slapper han af, og så anspringe igen. Dygtig. Fint. Prøv at lave en overgang mere. Dygtig. Og anspring. Godt. Rigtig fint, Anton. Rigtig, rigtig fint. Du kan bare galoppere almindeligt derudad. Husk den udvendige. Husk den udvendige der. Godt. Brød ned ad langsiden inden for hårslaget. Godt. Ned med din udvendige hånd også. Den kommer til at pege lidt opad. Når det er, han løber der, så endelig ikke holde for meget fast. Selvfølgelig skal du have styr på ham, men ikke holde for meget fast, så du låser. Så vil jeg hellere have, at du lige arbejder med ham en gang. Nå, det var fint. Det var godt. Rigtig, rigtig godt, Antonia. Er du dygtig? Snak også til ham, ikke? Godt. Og du har fået rigtig